Det siger, at man aldrig glemmer. Og nogle gange visker det tilbage de hemmelighederne, vi prøvede at drukne. Jeg husker den dagen, jeg kom tilbage til hytta ved indsøen, som om det var i går. Først var det bare stilheden, som slog mig. Den dybe, levende stilheden, som bare gamle steder har. Lugten af fugtigt træværk. Den svage klangen af vinden i træerne. Og lyden af vandet, som pustede mod land. Jeg havde ikke været her på 40 år. Et halvt liv havde gått, og alligevel stod alt som før. Hytta, den gamle brygge. Og træerne, som vogtede vandet som tavse vidner. Jeg kom hit alene. Efter at min mand Henrik døde for 2 vintre siden, var huset i byen blivet for stille. For stort. For fuldt af minder. Jeg trængte et sted, hvor tiden ikke miste. Hvor alt bare eksisterede. Så jeg pakkede nogle klæder, nogle bøger og tog toget nordover til stedet, jeg engang kaldte hjem. Hit til Svartvatn. Da jeg steg af bussen ved grusvejen, var luften klar og kald. Jeg kunne lugte skoven, kende fugten fra mosen og høre den dybe stilheden mellem træerne. Det var som om alt ventede på mig. Jeg bar kufferten op den smale stien til hytta. Nøkkelen lå fortsat under steinen, der faren min plejede at gemme den. Da jeg åbnede døren, slog en lugt af gammelt træværk og støv imod mig, og noget mere. Noget kendt, men vanskeligt at placere. Jeg tændte et lys, satte mig på den gamle gyngestolen og bare lyttede. Ingen biler. Ingen stemmer. Bare vinden, som bevægede sig som et pust gennem furutræerne, og den svage klukkingen fra indsøen. Det var, da jeg hørte det første gang. En lav lyd, næsten som hvisking. Jeg frøs. Det kunne være vinden. Men vinden plejer ikke at sige navnet dit. Astrid. Lyden kom fra vandet. Myg. Dyb. Som en stemme fra et sted mellem drøm og virkelighed. Jeg gik ud på trammen og kiggede mod vandet. Det lå helt stille, men jeg kunne svære, at jeg så en svag krusning derude, som om nogen havde kastet en sten. Jeg ristede på hovedet. Sindet spiller dig et pus, mumlede jeg. Men den natten sov jeg dårligt. Jeg drømte om barndommen, om somrene her ved indsøen. Jeg så mig selv som liten jente, løbende barbejnt i græsset, med et smil og latter, som fyldte luften. Og ved siden af mig, en gut, mørkt hår, blå øjne. Han hed Elias. Da jeg vågnede, var hjertet mit tungt. Jeg havde ikke tænkt på ham på mange, mange år. Efter frokost gik jeg ned til vandet. Morgentuggen lå lavt som et slør over spejlet. Jeg satte mig på brygge og lot beina dingle over kanten. Det var, da jeg så det. Et gammelt fotografi, som drev i vandkanten. Fugtig, gulnet, næsten opløst. Jeg løftede det forsigtigt. På billedet, en jente og en gut. Jeg genkendte mig selv. Men gutten... Jeg kendte ikke ansigtet hans. Alligevel var det noget kendt. Et stik i magen. En følelse af, at jeg burde huske. Jeg tog billedet med mig tilbage til hytta og lagde det på bordet. Den natten hørte jeg hviskingen igen. Klokker. Nærmere. Astrid. Du lovede? Jeg satte mig op i sengen, kaldsvedt. Elias? Hviskede jeg, ingen svarte. Bare lyden af vandet udenfor. Jeg tændte lampen og så på fotografiet igen. Gutten smilte. Men når virkede blikket hans anderledes. Alvorlig. Som om han vidste noget, jeg havde glemt. Jeg vågnede før daggry, som jeg ofte havde gjort de sidste nættene. Lydene fra indsøen virkede højere nå, som om vandet ventede på noget. Rummet var mørkt, bare et svagt lys fra lygten ved sengen. Jeg satte stille og lyttede til stilheden. Ikke den fredfulde stilheden, jeg havde søgt, men en, som bare vægt. Da jeg gik ud på brygga, var tågen tyk som et tæppe over vandet. Den lagde se lavt og holdt verden skjult. Jeg så fotografiet igen i hånden. Den unge Astrid og gutten, smilende der slørede af tid og fugt. Jeg lagde det forsigtigt på et bord ved trappen, mens jeg satte mig på kanten af brygga og lot fødderne dingle over vandet. Det kalde vandet slog mod huden. Et øjeblik fik jeg rysning, som om noget bevægte sig under overfladen. Lugten af våd tåkedunst og furunål fyldte lungene mine. Jeg tog et dybt pust. Jeg tænkte på sommeren for 40 år siden. Den sommeren, der alt havde ændret sig. Den sommeren, jeg forlod og aldrig kom tilbage. Når var jeg her tilbage?
Men det skulle vise sig, at tilbage var lidt mere kompliceret, end jeg havde troet. Et stykke borte fra brygga hørte jeg et lille plask. Ikke stort, men akkurat nok til, at jeg frøs til. Jeg stirrede ud på vandet i det dæmpede morgenslyset. Men så ingenting. Ingen stein, ingen bølge udenom de naturlige. Jeg troede først, det var fantasien og gik op til hytta for at lage kaffe. Inde i køkkenet tændte jeg ovnen og hørte veden sprakke. Kaffelugten fyldte rummet, mens jeg stirrede på fotografiet igen. Jeg havde altid elsket det gamle kameraet mit. Det var det med det billede, som med et indtryk, jeg ikke havde villet kende. Jeg vidste, at jeg havde glemt noget, og nu begyndte minderne at gøre krav på mig. Efter frokost bestemte jeg mig for at gå gennem gamle ting i hytta. Jeg åbnede skuffer og kister, som stod urørt. Jeg fandt brev, gule konvolutter med min forældres håndskrift. Jeg fandt dagbøger, hvor jeg som tenåring skrev om sommerdagene, latter og solbrændte skuldre og løfter ved vandet. Men et blad manglede altid, side 24 i dagbogen min. Jeg kunne se, hvor det havde blivet revet ud. Bare rester af lim og lidt papir hang igen. Jeg holdt den tomme siden i lyset. Hvorfor rives den ud? Tænkte jeg. Hvad var det, jeg ikke ville mindes? Samtidig hørte jeg igen stemmen. Myg hviskende. Astrid. Hvem er du? Råbte jeg ud, stemmen min brød stilheden. Men igen, bare vandet og tørken. Den kvelden gik jeg ned til bådhuset ved vandkanten. Jeg havde set det som barn, men aldrig været inde. Det luggede lidt på turen gennem fugten. Grenene knaket. Jeg åbnede døren forsigtigt. Inne stod en gammel båt, tag hængt op, redskab liggende på hylder. Jeg må have set den mange gange før, som barn, men nu stod den der som en genstand fuld af vinter, og på bænken lå et kart delvis rullet sammen. Jeg bøjede mig ned og drog det frem. Kartet viste indsøen Svartvatten og en liten øj uden for Bryggami. Jeg havde aldrig lagt mærke til øjer bevist, for da jeg var liten, var den bare en klump med steiner og bjørketræer i mine øjne. Men nu stod den der som et symbol. Øja, brygga, fotografiet, den tomme dagbogen. Jeg rullede op kartet helt, og så en cirkel tegnet med sirlig håndskrift rundt øja. Ved siden af blev det skrevet et ord. Elias. Jeg kendte blodet dunke i tiningene. Elias. Gutten fra barndommen min. Jeg drog ind kartet og satte mig på gulvet bag bådhuset. Tågen havde forstærket stilheden. Det var som om hele naturen ventede på min handling. Jeg slog op dagbogen igen og læste de ærlige sætningerne. Jeg lovede, at vi skulle mødes igen ved Øja. Det var jeg, som havde skrevet det. En jente på 14, naive løfter, og nu var jeg gammel. Men løftet lå fortsat der. Jeg lukkede dagbogen og gik hjemover under stjernene. Månen spejlte sig glat i vandet. Jeg følte mig fri for tiden, og samtidig bundet til noget, som aldrig havde blivet løst. Næste dagen undersøgte jeg historien om Elias. Jeg drog til den lille landsbyen ved vejen og spurgte de ældre, som kanskje huskede. Jeg vidste, at få ville snakke, men jeg måtte vide. Sagte fandt jeg spor. En mand ved caféen huskede, at en gut druknede i Svartvatten den sommeren, da jeg var 14. Hans barn snuttede tilbage fra Uøya, men at Elias aldrig gjorde det. Mindesmærket stod i kirkegården ved vejen. Et enkelt kors med navnet Elias Johansen, 1965. Ingen alder, bare året. Jeg stoppede op ved mindet. Korset var lidt tilgroet med moser. Jeg stod der længe, tænkte på, hvor ung han må have været. Han var bare gutten, som lå med mig, samlede steiner ved vandet, og jeg var jenta, som drømte om eventyr. Hvorfor var han alene tilbage på den øje? Og vigtigere, hvorfor var jeg ikke med ham? Jeg gik hjemover med tårer i øjnene. Ikke for ham, men for mig. For at jeg ikke havde set. For at jeg havde glemt. Tilbage på hytta satte jeg mig i gyngestolen med fotografiet og kartet ved siden af mig. Jeg vidste, at jeg måtte gå tilbage til Øja. Jeg måtte få svar. Næste morgen tog jeg båden over til Øja. Vandet var kaldt og stille som glas. Jeg padlede forsigtigt og landede på stranden. Øja var liten, men jeg kunne kende igen stedet, der vi satte og spiste bringebær fra busker. Nu var buskene større. Myrerne havde flyttet sig. Steinene var glattere. Jeg fandt stedet, da vi plejede at sitte og tegne kruseduller i sanden. Men nu var det et nyt mærke. En stor flade, hvor sten havde blivet flyttet, som om nogen havde gravet.
Jeg kendte igen formen. Det var et rektangel, som om nogen havde fjernet noget. Jeg sank ned på knæene og lagde hænderne på bakken. Jeg rykkede lidt. Steinen skar i nævene mine. Jeg spadede forsigtigt med bare fingre. Under en løs stein fandt jeg en liten metalboks, rusten, men låst. Pulsen min steg. Jeg åbnede boksen med nøkkelringen, som jeg altid havde rundt halsen. Nøkkelen faldt igen, før han døde. Indvendigt var det et brev. Gulnet papir, skadede kanter. Jeg åbnede brevet og slet med åtyde håndskriften. Astrid. Jeg vidste, at du aldrig skulle vide det. Men nu er tiden inde. Hvis du læser dette, betyder det, at vandet har husket. Jeg frøs til. Farmen, bremsede jeg. Du gjorde ham. Brevet fortsatte. Den natten vi lekte i måneskin ved brygga, så han at du faldt i vandet, da du lå. Jeg drog ham ned for dig. Jeg var red for, hvad jeg skulle sige. Jeg fjernede ham for dig. Hvis verden nogen gang finder ud af det, må du vide, at det var kærlighed, som styrte min hånd, ikke hat. Jeg kastede brevet bag mig. Jeg satte der og hørte vinden i træerne og vand, som slog svagt. Alt faldt på plads, fordi jeg havde følt, at jeg havde svikket ham. Men det var han, som blev svækket, Elias. Og jeg, som havde løftet et løfte til ham. Vi mødtes igen ved Øya. Jeg faldt ned og gråt. For første gang i mange år lod jeg sorgen følge mig. Da jeg kom op på brygga med båden, var morgentågen blidt tykkere. Jeg satte kurs hjemover med boksen, fotografiet og brevrestene. På hytta lagde jeg alt på bordet. Kartet, fotografiet, brev og min egen dagbog. Lyset fra lampen dansede på væggene. Jeg tænkte på faren min, på det valget han havde taget. Og jeg tænkte på Elias. Hvis liv havde blivet skjult under vand, den natten lagde jeg mig tidlig. Jeg ville sove, men vidste, at jeg ikke kunne uden at afslutte. For før jeg kunne finde fred, måtte jeg snakke med vandet. Jeg vågnede 3:00 om natten af et smæld. Jeg rejste mig og gik ud på trammen. Vandet var ikke stille. Det ribbede seg mod brygga med små bølger. Lyset fra månen spejlte sig på overfladen, og jeg så formen af en gut stående ved vandkanten. Jeg troede først, det var trætte øjne, som spilte mig et pus. Men så vidste jeg, at det var ham. Elias. Han pegte mod metalboksen i hånden min og sagde med svag stemme, tak. Og så forsvandt han. Jeg faldt på knæ på planken, tårerne mine blandede sig med natluften. Jeg viskede, jeg er så frygtelig lei mig, Elias. Og vandet svarede ikke. Det forblev stille, som om det havde hørt mig for første gang. Morgenen efter føltes verden anderledes. Luften var klarere, fuglene sang højere, som om noget endelig havde løsnet. Jeg stod længe på trammen med kaffekoppen i hånden og så ud over vandet. Alt virkede fredeligt, men inde i mig var det uro. Jeg vidste, at en nat med tårer ikke kunne viske bort for 10 år med stilhed. Jeg tog metalboksen igen og lagde den på køkkenbordet. Jeg tørkede af den med et håndklæde, pakkede brevet ind i et rent lommetørklæde og lagde det ved siden af fotografiet. Jeg skrev et nyt brev. Ikke til nogen levende, men til vandet selv. Jeg var bare et barn, men jeg husker noget. Jeg husker latteren, måneskinnet, løftet jeg aldrig holdt. Du blev taget fra mig, Elias, og jeg glemte for at kunne leve. Nå giver jeg minderne tilbage til vandet. Må det finde fred, slik jeg ønsker at finde fred. Jeg brættede arket, lagde det i boksen, lukkede lokket og tog det med ud. Vandet lå som et spejl. Jeg gik ned til brygga, satte mig på kanten og holdt boksen i fanget. Jeg så mit eget spejlbillede. En gammel kvinde med sølvgråt hår og linjer rundt øjnene som vejer af levetid. Jeg tænkte på, hvordan alt dette havde begyndt med en hvisking. Jeg kastede boksen forsigtigt uti. Den sank sakte. Små bobler steg mod overfladen. Da den forsvandt, pustede jeg tungt ud, som om noget havde forladt kroppen min. Pludselig kom vinden. Den kom raskt og kaldt, fik vandet til at skumme. Jeg rejste mig og greb rækværket. En stemme, lav men tydelig, bare med vinden. Astrid. Jeg lukkede øjnene. Ja, jeg hører dig. Der stilnede vinden. Den kvelden tændte jeg alle lys i hytta. Jeg lader mig ikke i sengen, men i gyngestolen ved vinduet. Udenfor lå natten stille igen. Jeg tænkte på faren min, et strengt, kompliceret menneske. Jeg forsøgte at se ham ikke bare som den, som tog et liv, men som den, som troede, han beskyttede sit barn. Det var forfærdeligt, men kanskje også menneskeligt.
Jeg må have dåbet af, for jeg vågnede af et lysglimt udenfor. Månen stod lav, men et mygt sølvlys dansede over indsøen. Jeg gik ud bare bent på planken. Det var ikke kulde, jeg kendte, bare en stilhed så dyb, at den brændt. Midt ude på vandet skimtede jeg en svag silhuet. En gut, som stod på overfladen, urørlig. Han løftede hånden som en hilsen. Jeg klarede ikke at bevæge mig. Tårer rant ned over kindene, men de var varme, ikke kalde. Farvel, Elias, sagde jeg, han smilte. Og så forsvandt han igen som tørke i morgengry. Efter den natten sluttede indsøen og væske. Dagene gik, og jeg levede som før, men med en fred, jeg aldrig havde kendt. Jeg malte igen. Vandet, skoen, ansigtet til gutten med blå øjne. Maleriet stod i vindueskarmen. Hver gang jeg så på det, følte jeg ikke sorg, men taknemmelighed. En dag kom præsten fra bygda forbi. Han havde hørt, at jeg var tilbage. Hytter de ser lysere ud, sagde han. Jeg smilte. Den har fået puste. Han nikkede og så på indsøen. Ret sted dette vandet. Folk siger, de hører stemmer her. Det gør de nok, svarede jeg. Men nogle gange er det vores egne stemmer, vi hører tilbage. Han så på mig et øjeblik, som om han ville spørge mere, men lod være. Han forstod kanskje, at nogle historier må blive igen i stilheden. Høsten kom tidligt det året. Løvet lad se som et gyldent tæppe over stien. Jeg gik hver dag ned til brygga, satte mig i gyngestolen og skrev i dagbogen. Jeg rev ikke ud sider længere. Jeg fyldte dem med ord. En kvæld skrev jeg, det findes ingen slut. Bare vand, som flytter videre. Vi lever, vi glemmer, men vandet husker. Jeg lukkede bogen, blåste ud lyset og så månen spejle sig i indsøen. For første gang følte jeg mig ikke alene. Vinteren kom med stilhed og snø. En nabo i bygda plejede at bringe mig ved, men en dag, da han kom, fandt han hytte tom. Pejsen var slukket, kaffekoppen stod halvt fyldt på bordet. Gyngestolen stod vendt mod vinduet, og på armlænet lå et rødt uldskjerf pænt brættet. Han ledte rundt, men det var ingen spor i snøen, som ledte bort fra huset. Ingen fotaftryk. Bare vind og hvidt stilhed. Senere den ugen, da han stod på brygga, syntes han hørte noget fra vandet. Ikke stemmer denne gang, men en svag sang. Lav, varm, som en vuggesang. Og der, midt i isen, så han noget rødt. Skjerfæret. Det flød stille, som om nogen havde lagt det der med vilje. Nogle måneder senere blev våren født igen. Snøen smeltede, træerne fik knopper, fuglene vendte tilbage. Indsøen lå rolig uden en eneste hvisking, men de som boede i bygda så at på stille kvælder, når månen står lavt og tågen lægger se over vandet, kan man se en kvinde sidde på brygga i en gyngestol. Hun ser ud over vandet og smiler, som om hun venter på nogen. De siger, det er Astrid. Jeg håber, de har ret.